Så lykkes det. Og henter en mere. Der er kun fire kasser tilbage. Så det er ikke sikkert, hvis jeg kommer i morgen til hjælpetiden, altså ikke sikkert, der er nogen. Der er nogen nu. Der var sådan en halvanden liters cola, kun 9 kroner. Så jeg har ikke låst mit cykel. Jeg tænkte, at jeg lige skulle cykle ned. Jeg gider næsten ikke, men jeg gør det alligevel. Cykler lige ned en sidste gang. Altså, så er sikker på, at jeg skal have sådan en kasse, så skal jeg gøre det nu. Og så kunne jeg tage sådan to cola med hjem igen. Altså Coca-Cola til 9 kroner, det er billigt. Hvordan regner du? Og lige ved at blive mørk, så jeg kan lige trille en sidste tur bag af højhusen, der er sådan en cykelsti. Så det skal lige tørres, når man synes, skal komme ud af døren nu. Så lad os gøre det. Så kunne jeg så prøve at køre ned i morgen, om der skulle være en tilbage. Så lad os lige komme ud af døren, inden jeg prøver.